Hvad hedder du? Jeg hedder... Vent og se. Det har været lidt virkelig kedeligt. Det er uoriginalt navn. Oj, vi er slet ikke med i Enis-klanen den her gang. Ikke endnu. Hvorfor er vi ikke det? Næste gang vi dør, Okay. så stifter vi den. Hvorfor regner du bare med, at vi dør? Det gør vi heller ikke. Tommy vil aldrig dø. Hedder du Tommy? Det gør jeg da. Hvorfor hedder du Tommy? Hvorfor ikke? Jeg tror ikke, du er stor nok til at gøre mange stykker, Kåre. Jeg hedder Tommy. Ro på, Tommy, altså. Tommy. Er det dig, der hedder Seth? Det er mig, Nej, der hedder Saki. Jeg blev spist. Nå, men jeg har fået et nyt navn, så jeg hedder ikke Tommy mere. Er du med i Enis-klanen nu? Det kan man godt sige. Du hedder bare Enis. Nej, ikke helt. Hvad hedder du? Jeg blev spist. Når der er en, der bare hedder Ø. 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 Det er et kedeligt navn. Der er en, der går i første G. Seriøst? Det ved jeg ikke, han hedder første G. Så har han læsefærd, Kåre. Eller så er den bare den første G. Det er den første G. Nå, jeg har fundet første G. Har du også fundet Enis, John? Nej. Er det dig? Hvem skulle det ellers være? Det er måske noget af en pointe alligevel. Jeg har fundet King. Kan jeg spise ham? Jeg har fundet en grøn en, der hedder GLP-TV-fan. Og Doodle. Jeg er allerede ret stor, faktisk. Det ved vi godt, Saki. Cool. Vi har også snakket om, at du skulle tabe dig lidt. Der er en, der hedder Ø. Er det dig? Nej, men det er det. Nej, men det var det, sagde der var en, der hed Ø. Jeg driver gæk med dig. Nå, men det var du var dårlig til at huske. Nej, jeg er god til at huske. Wow, hvad kan du huske? At der er 4 dage til julemåneden. Det er en løgn. Jeg ved ikke rigtig, om det er et spørgsmål om at huske, men bare... Der er en, der er efter mig her. Jeg tror godt, han kan spise min bagdel, Jeg faktisk. tror, jeg har en hollænder efter mig. Hvordan ved du, at det er en hollænder? Han hedder NL. Jamen, det er ikke sikkert, at det er en hollænder. Nej, jeg sagde, at jeg tror, at det er en hollænder. Jeg sagde ikke, at det var Jeg en er hollænder. ret sikker på, at han kan spise min bagdel. Spis den Han kan ikke fortære min bagdel. Hvorfor er der ikke nogen, der kan spise den booty? Er det dig, der hedder ingenting? Det er mig, der hedder Saki. Jeg ved det godt. Din lille trolderik. Der er en, der hedder Jackaron. Tjekkeron. Jeg er ved at blive spist. Nej, var det dumt. Selvfølgelig kan jeg ikke spise ham. Jeg er en idiot. Ja. Jeg har lavet det dummeste split i verden. Bliver du spist så? Nej. Ikke nu? Nej, jeg er på 800. Sådan, ja. Jeg er lige... Nu er jeg på 100. Nej, okay, det var jeg ikke. Jo, nu er jeg på 100. Men jeg er splittet, Kåre. Splittet mine bremsejl. Der er en, der hedder C'est bon vivant. Jeg har fundet 8 ball. Nej, jeg blev spist. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Jeg tænkte, han spiser mig ikke. Men det gjorde han. Er du på leaderboardet? Nej, ikke nu. Det er leaderboard. Du kan jo kigge ud til højre, Kåre. Ja, men det kunne godt være, det var der hed første G. Nej, Kåre, det er mig, der hedder Saki. Jeg ved det godt. Jamen, du virker bare så i tvivl. Det er bare fordi, jeg er sjov. Slap nu af. Så er du er sjov. Tak. Oj, nu kan det godt være, at jeg er på leaderboardet, tror jeg nok lige. Det er leader. Altså... Nej, det er du ikke. Jo, jeg er. Jo, nummer 8. Ja. Slap nu af. Kom nu ind i kampen, ikke? Jeg er bedst, Kåre. Altså, min rekord i det her, det er 150, så du skal ikke komme her og sige, at jeg ikke er god. Hvorfor er du elendig? Men hvorfor har vi dig med på holdet? Fordi du gerne ville have haft The Mission med, men han gad ikke. Så Nå, det er rigtigt. måtte du nøjes med mig. Det var faktisk lige præcis det, der skete. Jeg spiser næser, hvis der han ikke... Jeg er lige ved siden af NASA. Nej, du er ikke. Jo, jeg er. Min mus sad fast. Min mus sad fast, så jeg kørte direkte ind i 4chan, og så blev jeg spist. Du er ikke så god til det at spille en god. Jeg er elendig, og du ved det. Der er en, der hedder Urzan Zgabrovic. Jeg spiser lol. Hvis han ikke kan spise med ham der. Der er NASA. Der er 4chan. Det kunne han ikke. Jeg var bange lige der. Er det dig, der hedder Ø? Nej, det er ikke mig, der hedder Ø, Kåre. Det er mig, der hedder Saki. Men nu er Ø også på leaderboardet. Det er leader. Jeg er også meget snart på leaderboardet. Jeg er nemlig oppe på 65 nu. Jeg blev spist, okay? Min mus sad fast. Ja, jeg hader, når det sker. Det gør jeg også. Første G er her. Der var en, der eksploderede. Nej, han prøver at feed hernede. Det hedder eksplodundet.
Hackerman. Ham skal jeg altså være lidt bange for. Han er rimelig rente. Nej, første G. Vi venner. Bedste venner. Det er... Jeg blev spist af bedste vennen. Not cool, altså. Hackerman. Smut. Han kan godt splitte og spise mig. Nej. Blev du spist? Don't do it, nej. Okay, så er det fint her. De er ret store, dem der er omkring mig lige nu. Hvorfor kan du finde ud af det her spil? Og hvorfor kan jeg absolut ikke finde ud af det? Hvad er det for nogle spil, du lige kan finde ud af? Jeg blev spist igen. Du er elendig, Kåre. Pisse. Det er fordi, vi ikke har etableret Enis-klanen endnu. Jeg hedder Enis, John. Jeg hedder ikke Enis, Saki. Så de har ikke noget respekt for dig lige nu. Nå, ja. Det er også lidt mærkeligt, at jeg bruger navnet John, og nu hedder Tommy, ikke? Jo, det er faktisk lidt mystisk. Jeg ved ikke, hvorfor Fire fucking skyder mig! Ingen respekt for Cobra G. Du hedder ikke Cobra G, vel? Nej, Cobra Matrix. Nå, okay. Det var vel, der så fyrer G bagpå. Nej. Og fordi du kan. Det kan jeg godt, men det gjorde jeg ikke. Det kan du nemlig. Det gik så godt, før vi startede med at optage. Så var jeg sådan i top 4. Du spiste 1 Cobra. Jeg spiste 3. Ja. Og havde 150. Slap af. Det var der, hvor du fik din rekord? Ja. Nå. Så er du sådan lidt bedst til warm-up. Ja, og så lige så snart vi begynder at optage, så... Men du ved, hvad vi siger om warm-up helte, ikke? Ja, Mandaloren. Jeg blev lige spist igen. Ja, det er jo ret meget det, vi siger, faktisk. Vi kan ikke så godt i warm-up helte. Det synes jeg er lidt synd for helvede. Nej, den havde jeg ikke set komme. Er du død? Nej, men det er tæt på. Nå. Der var lige sådan en, at de fik fyret en virus på mig der. Fedt, mand. Nej, det er lidt underligt. Jeg har fortsat ikke set dig endnu. Nej, så får jeg filet mig til ham der. Jeg troede lige, jeg kunne spise ham igen. Sådan en revenge-spisning. Nå, du er rimelig lille nu. Men Cobra. Jeg blev lige spist af ISIS. Det var ikke lige noget, jeg havde forventet. Ja, hvornår kommer den dag? Så er der en, der splittede der. Nej, hvorfor er det sådan, han bare filer sig helt ind til ham der? Han skulle gå hen til mig. Der er Saki. Der er Kova. Jeg burde spise dig. Du er lidt en kaptajn Haddock. Du vil spise mig. Jeg blev spist af første G. Første G, jeg troede vi var venner. Bedste venner. Du kæft. Men nu ligger første G nummer 3. Og jeg har fundet ham der hollænderen. NL? Ja, jeg spiste lige noget af ham. Oh yeah, mærkeligt. Men der er første G igen. Første G, vi er bedste venner. Jeg er på leaderboardet igen, Kåre. Ja, jeg er følges med min bedste ven. Okay. Hej første G. Jeg tror ikke første G genkender mig. Efter jeg skiftede navn. Jeg tror det er derfor jeg blev spist. Du tror det er det? Ja, jeg tror det er derfor jeg blev spist. I var rigtig gode venner før. Hvorfor er der ikke en chat, hvor man kan skrive best friend? Yeah. Du kan bare prøve lige at give ham noget af din krop, så nogle gange så bliver de glade for dig. Ja, men der er Andreas. Men jeg har ligesom ikke rigtig noget krop at give af. Wow. Du er ikke bootylicious. Ikke rigtigt. Hej Saki. Hej ham der, han skal ikke spise mig nu. Hej Kova. Hej. Hej. Jeg vil ikke spises. Jeg ved ikke om ham er, han kan ikke spise mig godt nok. Kan jeg spise ham? Nej, jeg blev spist! Nej, se det jeg var bange for ham der, han splittede. Men nu er jeg større end ham. Ja, han er dog hurtigere end mig. Jeg var lige så godt kørende, jeg var næsten op på 100. For satan, Kova, du skal altså blive bedre til det at spille, hvis vi skal have en alliance sammen. Hvad? Vi havde den gode alliance lige der. Men nu er det også fordi, jeg er blevet forrådt af første G. Jeg spiste første G. Nej! Jo. Min bedste pen! Jeg rullede bare ind i ham. Det blev man bred af det der. Nu er jeg tilbage på min retmæssige størrelse. Så som stor. Blandt det største. Ja. Ha! NL prøvede at skyde mig, men han ramte bare ikke. Ha. Wow. ISIS prøvede at spise mig, men de ramte ved siden af. Skal jo skyde. Lad være med at fyre den vid. Okay. Jeg troede lige, han ville begynde at skyde. Man skal holde meget øje med de der viruser der. Vira. Men jeg må godt kalde dem viruser, det fandt jeg mission ud af. Ja, men jeg er ligeglad, det hedder Vira. Godt, Cobra.
Præcis da, hvis han kommer i øjen. Fordi Kova, han er virkelig elendig. Han er intet backup i det her spil. Ej. Hvor har du været hele morgen? Vi har savnet dig helt vildt Jeg har meget. bare siddet og ventet på dig, og sådan skulle spille guitar og det her og alt muligt, og så var du der bare ikke. Jamen, jeg skulle have stadig i skole og ting og sager. Nå, Men var du det tog heller ikke din telefon, den er slukket. Nej. Nå, ja, det er fordi, jeg har skiftet til nyt teleselskab, og jeg har været så god ikke at sætte nyt SIM-kort i endnu. Slap af, det dårlige stil, at du ikke gider svare mig med de dårlige undskyldninger. Jeg tror faktisk, jeg er oppe på 150 igen, så jeg er tilbage. Babes. Wow. Hvorfor sagde jeg lige babes? Det var da noget underligt noget at sige. Det er dig, der er ASS. Høj, der fik jeg mange der, det var ikke engang med vilje. Hvem er SS? Hej Kova. Hej. Vi skal lige have fundet nogen, jeg skal spise, fordi jeg er ret sulten. Du kan spise Lannister. Hvad er det her med at spise der? Ja. Okay. Og Ø er heroppe. Død over enhedslisten. Lo. Ej, det er faktisk ikke særlig Nej, venligt. Kova, nu bliver jeg spist. Mit vagte, den ryger. Hackerman. Please, hacker, man ikke deler. Han er allerede delt, så det tør han ikke. Fucking idiot. Men jeg mistede lige 8.000. Nej, ikke 8.000. 800 af min dejlige krop. Altså, Det jeg kunne jeg har godt. 156 at miste af, så... Altså, jeg kunne godt lide... Kova, du ramte mig ikke på første skud. Nej, Nu kommer jeg ved Hitler og spiser det. Nå, okay, du går lige hen og... Det var faktisk rigtig dumt. Ja. Men nu er vi to venner på den... Bedste venner. Kova, Men- jeg synes ikke, vi skal synge lille nørd hele tiden. Men faktisk så er det mig første G, så det... Wow. Du er bare sammen med andre også. Ja, jeg er første G. Jeg håber først, at det forråder dig igen. Nu er jeg ude af leaderboardet, Kova. Men der, Nu kommer jeg til at dele mig, fordi jeg var så sur, du og jeg var ligger ude af nummer 10. Du leaderboardet. ligger nummer 10. Nå, Gør du det? Hvad hedder du? Saki. Jeg kan ikke se det. Så er du ikke inde i den samme server, Danish. Er det ikke Erik, der var øverst, eller hvad? Nej, Nej. det hacker man. Jeg sagde Erik. Vi har aldrig nogensinde sagt Erik. Vi kunne ikke på at sige, det var Erik, der er nummer 1. Hvem var det så? Hackerman første G. Hackerman. Men nu er det første Hackerman. G. Hackerman ligger langt i bunden nu. Nå, er det rigtigt, det første G? Det er fordi, vi skifter så meget rundt herinde. Det er min bedste ven, der ligger nummer 1. Tak, lad være med at gå ned og nakke mig. Tak, lad være med at gå ned og nakke mig. Tak, lad være med at gå ned og nakke mig. Skal jeg prøve, om jeg kan skyde ham med sådan en virus her? Kæft, hvor er jeg dårlig til at ramme! Jeg ramte ham ikke. Jeg mistede de 800 masse af det der. Kæft, hvor var det et dårligt spil. Altså, jeg er snart oppe på 300, så... Jeg kommer ikke i top, du går. Hvad? Jeg kommer ikke i top. Nej, det er også lige meget. Ja, det handler ikke om at vinde, men handler om at være med, Det ikke? handler om at vinde, Kåre. Lad nu være med den tabermentalitet. Jeg har en tabermentalitet, og sådan er det! Du er en taber. Sådan er det! Vil du ikke prøve at lave om på det, Kåre? Jeg vil ikke forråde min... første G røg lige ned fra anden til 8. Slap af, ses. Så hvem er øverst på jeres? An unnamed cell. Og det er mig. Nej, jeg blev spist! Jeg blev spist! Jeg blev lige spist af... Try to eat my bitch. Just try. I dare you. Og der er jo... Jeg dør der. Han feeder rundt til alle mulige ham der. Jeg kommer bare og spiser det. Jeg spiser alle mulige koger lige nu. Jeg er i vækst. Hvorfor er det Hackerman, han bare vil være venner med mig? Lige pludselig. Jeg vil ikke være venner med ham. Jeg tror, at Hackerman, han er sådan en, der er rigtig god til spillet. Virkelig overlegen, som bare... Hver eneste gang, han ligger rigtig godt, så prøver han bare at give væk til de fattige. Man kan også tro, at han hackede. Wow. Se, det ligger lidt i navnet. Prøv at se. Saki! Prøv at se, jamen, han giver bare væk til de fattige nu. Ja, jeg vil gerne være færdig. Og så lige om lidt, så ligger han nummer 1 igen. Ja. Han er på nok. Men han er ret dygtig. Prøv at se, nu bliver han spist. Og så lige om lidt, så ligger han sikkert nummer 1 igen. Ellers så skulle han gå. Ja, så skulle han skulle bare feede sig til mig. Endnu mere, end han gjorde. Og i første G er hernede. Vi skal ned og dræbe første G. Det skal vi. Første Okay. G er forrådt mig. Vi var bedste venner. Bedste venner. Hestevenner.
bedste venner. Du kan ikke spise som ko. Jo, jeg kan. Ko er. Man kan, hvad man vil. Du kan ikke. Okay. Du er, hvad du spiser. Første G, spis mig. Og Saki er nummer 10. Lige om lidt, så ligger jeg nummer 10. Hvis jeg nu bare lige får første G her. Nej! Så går det et halvt sekund for sent, og så feeder jeg halvdelen af mig. Det var lidt fjollet, var det ikke? Jamen, jeg vil lige prøve at se, om jeg kunne få ham før, og så spise ham den anden også. Men jeg var for sent. It's too late. It's too late. To apologize. It is too late. It is too late. Undskyld, jeg skal nok stoppe. Jeg ved, Saki vil bruge det imod mig. Det kunne jeg aldrig Du ved, Saki bruger det imod dig. Ja. Sæt, søs, smut for min krop. Mener du sæt eller sæt? Sæt. Altså, som i navnet sæt, ikke? Så min navn er Sæt. Ham der ligger nummer 8. SED. ZED. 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 LED. OCD. QPK. Jeg vil bare være med til at udlægge det. Så ringer det på døren. Jeg bliver nødt til at ofre mit liv, tror jeg. Du kan lige ofre det til mig, Saki. Det synes jeg er for dårligt, det der. Så er det bare et postbud eller et eller andet. Ja. Det er helt sikkert den enige forlænger, han har bestilt. Når han sidder og ser det her tilbage, så tænker jeg bare, hvad? Jeg tænkte, jeg bliver nødt til at tænke på Vil de så ind og komme med post? Jeg er ved at dø! Vi snakkede lige om, at det nok var noget meget vigtigt, der kom der i posten. Men hvor er det ufortjent, altså. Det var en eller anden klam pakke, og så et eller andet brev. Jeg har slet ikke brug for det. Det er jo ikke engang noget til mig. Kova, hvorfor er det? Nu er jeg helt nede på 350 point. Jeg fører over dig! Ej, men hvor er det useriøst, det her. Dumme post. Ting. Jeg fører også over. Saki. Eller... Hvorfor er du så god til det her spil, Christian? Det er ikke dig, eller ham, der er god. Det var dig, der er dårlig, Kova. Undskyld. Det skal du... Det skal du vente til. Hvorfor er det Destiny ikke splittet og nakkede mig der? Fordi han vel var venlig. Sindssygt tøs. Kova, jeg genvinder aldrig min styrke. Fordomsstyrke. Der er jorden. Hey, det er Kova, det der? Hvorfor fuck er der en, der gider at være... Kova, hvad laver du? Kova? Jeg prøver at spise dig. Nej. Det er noget galt, det der Kova. Vi blev begge spist. Det er det, der sker, når du gør sådan noget. Det var lidt sjovt. Og lidt træls, fordi jeg har aldrig nogensinde været så stor før, og jeg bliver aldrig så stor igen. Så jeg ved ikke, om det er lidt trist, eller hvad det er. Fuck det, nej, jeg var lige blevet så stor. Jeg fik intet af det, men jeg er ligeglad, du skulle bare dø. Du kunne også bare bede mig om at køre ind i dig. Ja, det lyder også lidt underligt. Jamen, det er ikke samme følelse. Af overlegen. Følelse. Overlegenhed. Oj, der er en, der er splittet her. Splitte mine bremsøjle. Du kan ikke. Nej, du er større end mig. Ja. Tag den. Der er kanyle. Kanyle kan hyle. Jeg er allerede oppe på 350. Wow. Jeg er lille bæst. Hvad farve er du der, Mission? Jeg er lyseblå. Bananer, rødt papir med streg. Urtidsindianer, hvad ved jeg? Ikke særlig meget. Det er en sang, Åbenbart. som vi sang meget til Spider. Den er fucking lort. Hvilken god sang har I sunget til Spider? Der var sådan en i 2004 til Blå Sommer. Der blev der afholdt sådan noget Spider MGP. Og der var der en sang, som hed... jeg kan ikke engang huske, hvad den hed. Den lød sådan: nu er sommeren kommet, vi skal ud på mark og sti, synge sange rundt om bålet, og sove i det fri, vi sej, vi rå. Det er stadig blå, det er derfor vi har uniformen på. Det var fucking kongen jo. Fuck, hvor tæveragtigt. Jeg kan stadig huske den. Ja. Det er imponerende.
Det er det. Og jeg sætter simpelthen så stor pris på, at du gad at dele den med os. Jamen, jeg sætter også rigtig stor pris på, at Saki tager den med. Ja, det gør jeg også. I er nogle narhoveder. Vil I lade være med det? Hvis der er nogen af jer, der var med på Blå Sommer 2004, så kan det være, at vi mødtes. Woohoo! Jeg tvivler. 2004, og klar hvor mange år siden da? Ja, Det 11. er 11 år siden. Ja. Jeg kan finde ud af matematik. Men jeg var med for 11 år siden, så det kan jo være, der også var andre, der var med for 11 år siden. Der var sådan trods alt 20.000 mennesker, ikke? Og det er halv mange, ikke? Nej, jeg missede fuldstændig min fine prøvelse af at splitte op. Første gang nogensinde splittede jeg op. Du skal ikke spise mig, Saki. Det er endda den lille bagdel, jeg har her, går. Jeg har sådan en stor booty. Exam in 1 hour. Ja. God stil. Hvad? Det der var en, der hedder. Hvad hed han? Exam in 1 hour. Så ved man, at man har forberedt sig godt. Tror jeg, han opdaterer den, og så lige om lidt om 55 minutter. Det håber jeg. Jeg vil følge med i hans liv på den måde. Gå, ham der skal vi ikke dø til. Ham og der er The Mission fået enige til en gang. Oh yeah. Jeg håber, du klarer den, Saki, dreng. Det gør jeg ikke, jeg er jo lige død. Døde du? Mm. Ha! Gay! Jeg skulle have nakket dig, mens jeg havde chancen, går. Ha! Gay! Altså, Saki, jeg kan godt fodre dig lidt, hvis du kommer i nærheden af mig. Hvad med Nej, mig? men Gå, du smider det jo bare væk. Ja. Du har spild af points, gå. Det er det, ikke? Gå. Lad nu være med liv for dig selv. Hey, det er Kova. Hey, Kova. Spis ham. Jeg er i gang. Hvor er I henne af? Det rager ikke dig. Må jeg... Midt i eller sådan noget, tror jeg. Er vi ikke det? Kova? Jeg prøver at komme. Hvad farve var det, du var? Jeg var lidt stadig lysblå. Okay. Det er Kova. turkis. Det er lysblå. Slap af en tyrker. Kova, skal du ikke have noget mad? Wow. Wow, jeg fodrer Kova. Så spiser du mig sikkert lige om lidt. Det er en investering, Kova, jo, ikke? Oj, der blev jeg lige lidt tykkere. Oj, det bøs. Kom med. Nej, han hedder bare det boss. Det er bare dig, der læser, hvad du vil læse. Nice. Kova, han kan godt spise ham der. Men han er bange for mig. Det kan jeg da godt forstå. Men det minder mig om en ting. Der er enig, Saki. Hej, Kova! Der er han jo. Oj, hey. Pas på, dreng. Ellers bliver I spist. Oj, det er enhedslisten. Spis ham, The Mission. Spis enhedslisten. Nej, min mus sad fast! Sådan der, Damien. Du skal bare sonær, ikke spise mig. Det gjorde han heller ikke. Sådan der. Når enhedslisten fik fat i ham, den anden der også var splittet og blev stor. Det var stadig et vinde, det der. Ja, helt sikkert. Jeg synes, jeg skulle belønne dig lidt, ikke? Jo. Hej, Kova. Jeg har skal lige have fat i, tak. Nice. Det går den rigtige vej for Enis-klanen, det her. Det gør det. Jeg er ikke medlem af Enis-klanen. Nej, gå her. Vi kan godt finde på at spise. Øj, det Mission, vi er altså mellem ret mange store her. Ja, så jeg tror bare, vi går opad, ikke? Kova, det der, det gør du ikke. Kova! Okay, David, så er der hævn. Undskyld. Okay, han er lidt større end mig, ham der. Undskyld, Saki. Jeg går hen og bliver spist nu. Nej, du skal Okay. ikke smide alle vores point væk. Okay, hvor er du henne, Saki? Jeg kan slet ikke tale med dig. Jamen, jeg feeder dig igen. Jeg troede, jeg var i sikkerhed, og så før jeg sagde af det, så er min bagdel bare gone. Jeg troede ikke, jeg kunne spise den. What? Jeg skal nok feede dig, hvis der Jeg har fået mine point igen. Jeg har spist nogle andre. Nå, okay, super. Så er vi det kvitt igen. Vi er kvitt igen, indtil du dør lige om lidt. Nej, vi har et problem. Der kommer en stor grøn efter mig. Jeg blev spist! Ej, men Kova, gider du lade være med at smide alle mine point væk, altså? Undskyld! Saki, her, spis mig. Nej, jeg kan jo ikke spise dig. Nu kan jeg spise dig. Nej! Hvor du ses det her spil, altså. Og roligt, jeg tog ham. Fortjent. Jeg bruger mig da ikke de her feed der, så bliver man... Så laver jeg bare en ko med bare smider, altså. Men altså. Det var lidt sjovt.
Altså, jeg har overlevet det. Eller? Du må ikke spise mig. Jeg kunne aldrig finde på at spise dig, Saki. Nej, det er rigtigt. Det kunne du faktisk ikke. Der er du... Jeg kunne ikke finde på det, men jeg kunne godt komme til det ved en fejl. Der røg Norge. Ja. Rest in peace, Norge. Norge. Kova, det er jo ikke en fejl. Jeg spiste dig, ikke? Nej, men det var Det også var en kun fordi... fejl. Okay, nu feeder jeg mig til mig. Nej, Kova, Hvad? du prøver bare for ham drej. Overhovedet, ikke? Du står bare og Wow. waller mig hen til en det var anden, det. altså. Nu skal vi ikke lege med. Der er altså nogle af de der navne, hvor man tænker, at der kunne måske godt trænge til lidt censur på de ord, man kunne skrive. Hvorfor vil du have censureret alt muligt? Ja, Fordi jeg synes, det er upassende. Hvorfor er det upassende? altså hvad er der galt med NASA? Det er ikke Ja, så meget Norge. det, jeg havde i tankerne. Det var totalt det, du havde i tankerne her. Wow, gratis mad der. Ja, men Norge vil Er gerne al have maden ikke gratis? Ja, ikke mere. Og der er jorden. Nej, men jeg spiser en smelly pussy lige om lidt. Jeg prøvede også lige. Men jeg kunne ikke. Kom på grund af navnet. Den er lidt for hurtig Wow. og lidt for lang. Øj, der er en 8-ball hernede, der er splittet. Af pølsen. Ej, undskyld. Af at være god til dette spil. Okay, jeg er her. Det er du også. Hvad er det nemmeste? Vi skal jo bare splitte os til rigtig, rigtig mange. Jeg går ind i den her virusfolder. Nej, det er ikke stået. Nej, er det ikke bedre, hvis du bare... Feeder mig direkte. Ja. Okay. Jo. Så skal du også spise det. Prøv lige at rykke dig. Vi skal jo lige passe på, at vi ikke kommer til at spise. Vi er for søde. Ja, det er bare... Man rykker sig samtidig med, at man... Ja. Vi skal lige gå lidt tilbage. Øj, ham den røde her, han vil altså gerne have... Yes. Kunne du ved at være halvstor? Ja, nummer 8! Gå. Du skal ikke stå ind i virus endnu, vel? Nej. Okay, lad os lige gå lidt tilbage, så Kova har plads. Ja. Kunne du 5. pladsen lige nu? Saki, må jeg spise dig? Kan du det? Er du det? Nej, det tror jeg ikke endnu. Jeg tror det. Men hvis jeg gør sådan her, så kan du på et tidspunkt. Ui. Sådan der, Kova. Sådan der. Så er Kova sat med i toppen. Han er en etter. Han er en etter. Det er godt, Kova. Fuck det på det her! Jeg skulle have optaget. Ej, det gør jeg. Den største dag i Kovas liv. Nej, Bogstaveligt talt. Han er kæmpe stor. Men hvordan skal jeg ødelægge det bedst muligt? Altså, du kan køre ind i alle de der små... Jeg tror ikke, du behøver at gøre dig umage, Kova. du skal nok kunne throw. Hvis du bare kører ind i de der grønne ting, så plejer det at virke meget godt. Lige nu er jeg ved at Og spille du mig kan op. godt trykke space så mange gange, som du kan. Jeg kan ikke trykke flere gange. Nu er der også delt i 16 eller sådan noget, er du ikke det? Jo. Altså, prøv at gå ind i de grønne der, Kova. Nå, Wow, bliver du bare større af den? What? er det ikke virus? Nå, er det for... Wow. Jeg så ikke, hvad det hvorfor kan jeg? Der er sådan en Nå, jeg kan ikke blive splittet yderligere op, eller hvad? Nej, du kan ikke blive splittet mere, så når du spiser dem, så bliver du bare større. Fuck, hvor genial! Nå, som spiser viruserne. Ja. Lol, fuck, hvor smart. Hvorfor kan jeg ikke spække dig på en eller anden måde? Jeg trykker bare spectate. Hvordan kan man det? Det er sådan en option. Ja. For det bliver jeg nødt til, hvordan man gør. Nu savner du dig igen. Spectate. Det er fint nok. Der. Så prøv at se, om du ikke kan... Det er sådan, så prøv at se, om du ikke kan spise nogle af de andre. Det er sådan, Okay, hvem vil du gerne feed dig til, Kova? Du feeder dig til Åh, feed me lige med feed team. me lige med team. Wow, og nu er du ikke nummer 1 mere, så nu spectator ikke dig mere. Nu spectator jeg KC. Ja. Det var den største dag i mit liv. Det er så også lidt trist. Lille smule.